Guess who's back? Jeg hedder Niels, og du husker mig sikkert fra sidste års Ærø Jam Festival, hvor jeg var vært på Ærø Jam Festival. Og i år skal jeg være vært på Ærø Jam Festival. Det bliver fedt, det bliver fedt, det bliver fedt. Du skal med mig ud og høre musik på en lille bitte ø. Skønne naturoplevelser. Der kommer mere end 15 bands, vi har DJ på. Vi har lavet sådan et aktivitetsområde med noget kæphestepolo til børnene. Og noget petanque og rosé til de voksne. Det bliver så hyggeligt. Jeg er villig til at stå på hovedet for dig! Og så har Ærø Jam Festival i år endda fået lavet sin helt egen Ærø Festival Jam Vin, som jeg glæder mig til at drikke noget af sammen med dig. Det bliver fedt, det bliver fedt. Så skynd dig at skaffe dig en billet, så ses vi på Ærø den 22. og 23. i 7. Det er lige om lidt. Ja!